What the fuck? What the fuck? Oh, nice. Good for. What was good? What site are you using? Åh, jeg kan se. Jeg er altså bare købt en P igen. Okay. Okay. Det vil gå ud af B. Jeg går værst. Jeg gør ikke sindskid lige ved. Ej, hvad jeg trænger til at blive barberet under armene, mand. Jeg er så krasst af en aktiv. Jeg holder shit. Kom nu! Jeg kan ikke runde nålet. Så løb nu dit fede svin. Løb nu. Åh! Du tager med hunke! Åh, for satan, hvor skulle du ind? One banana. Oh. Der er en construction. Two banana. Construction. Først. Åh, slap dig af, mand. Looking good. Banana. Hook. Oj! Nej, hvad er det der? Fuck. Du er ind. Løv dit fede svin. Run! Løv dit gamle dyr! Fuck!